Noget af det, vi viser her på messen, er noget omkring vores pneumatiske bevægelsesløsninger, hvor vi her viser tre forskellige løsninger til at få ventilløsninger koblet op på et industrielt netværk. Den første løsning er en løsning som den her, hvor vi har en ventilø, som vi gerne vil have på et industrielt netværk, som Profinet, Ethernet IP eller Ethercat eller andre protokoller. Og det kan vi gøre ret simpelt ved at sætte sådan et modul på som det her, EX260-modul, hvor man kan håndtere op til 32 ventilspoler direkte på protokollen. Så det er sådan en rigtig god løsning, hvis man ikke skal samle IO'er op på ventilløsningen der. Hvis man gerne vil samle digitale eller analoge indgange op på sin løsning, har vi et andet system. EX600 er et system, som vi ser her. Der har man mulighed for at samle digitale ind- og udgange op. Vi har her et kommunikationsmodul, som jo passer til en række protokoller. Vi har vores ventilløsninger her, og på den anden side har vi så alle vores digitale ind- og udgange, som vi kan samle med op på netværket. Det er sådan et centraliseret system, hvor det hele, alle ind- og udgange og alle slanger, det bliver samlet på en enhed, på en platform. Så det er en rigtig god løsning. Hvis man vil lave et distribueret løsning, så er det det, vi ser herovre. Der har vi mulighed for at distribuere vores løsninger. Igen kan vi få vores ventilløsninger samlet op med ind- og udgang på de her protokoller. Og fordelen ved at have et distribueret system er, at du kan rykke din ventiløer og din ind- og udgang helt ud til det sted, hvor du skal bruge dem. Det betyder, at du får meget korte slangeveje. Og det har selvfølgelig indflydelse på, at du ikke skal fylde og tømme dine slanger over lange længder. Og det gør også noget ved responstiden. Så det er også et rigtig, rigtig godt system. Så det er altså tre forskellige systemer, vi ser her.